Jamen hej. Kan I høre, hvad jeg siger? Der er en helt særlig grund til, at jeg er her i Esbjerg i dag. Jeg er nemlig kommet for at uddele undervisningsmiljøprisen og en kæmpe stor check på 100.000 kroner. Og i år, der går prisen til to lærere her på gymnasiet. Og lad mig ikke trække spænding ud mere. De to lærere, det er Max Wilken og Ole Gadsbøl Larsen. I har vundet prisen for jeres indsats på den naturvidenskabelige retning her på Rytmers Gymnasie. Stort tillykke til jer. Tak, Max. Undervisningsministeren Merete Riisager ville meget gerne have været her i dag og uddele prisen til jer. Men hun kunne desværre ikke deltage, men hun insisterer på, gerne vil sige personligt tillykke til jer. Og derfor har hun indspillet en lille video, som kommer her. På Rytmers er det min opfattelse, at I jo mange gange er gode til at tænke anderledes og se, hvad er det, der er vigtigt for at skabe den gode undervisning og sætte fokus på eleverne. Og det skal I have tak for. Og så kommer det store sted til Aalborg. Stort tillykke til Aalborg. Jeg vil gerne bede Søren om at tage en hilsen ned hjem til ministeren og sige tak, og vi selvfølgelig er ked af, at hun ikke kunne tage turen til Esbjerg. Men når nu der var nogen, der fik muligheden, så var vi glade for, at det var dig, Søren. Så er det, som jeg siger, back to business. Ude i klassen. God arbejdsdag.